Christian 4. var kendt som den store byggeherre i Norden. Ved at bygge viste Christian 4. omverdenen, at han var en stor, rig og en mægtig konge. Ved at præge sine bygninger med sin familie viste Christian 4. hans kærlighed overfor en stor familie. Christian 4. har bygget mange berømte bygninger, blandt andet Koldinghus, Runde Tårn, Rosenborg Slot, Kobbermølle, Nyboder og mange flere. Christian 4. har også haft indflydelse på mange byer, f.eks. Oslo, Kristianstad, Fredericia og Christianshavn. Rundetårn er et observatorium og et af de første i Europa. Der er der blevet kigget på mange stjerner siden Christian 4. byggede det imellem 1637 til 1642. Tårnet er bygget, så du kan komme op via forskellige transportmidler, som f.eks. i hestevogn, i bil eller på cykel. Vejen op til toppen er en snoet vej, som har en gennemsnitsstigning på 3,75 meter per omgang. Observatoriet har en højde på 7 meter. Tårnet er en stor turistattraktion den dag i dag. Christian 4. er til dels skyld i Københavns udseende i dag. Han har fordoblet København, og byen gik fra at være en lille by til en stor by. På billedet du ser her er det røde, sådan København så ud før Christian 4. og alt det andet har Christian 4. bygget til. Koldinghus er Jyllands sidste kongeborg. Borgen har fungeret som en udkigspost ved grænsen imellem Danmark og Slesvig. Christian 4. opholdte sig i lange perioder i Koldinghus, da han var dreng. Han boede der sammen med sin lærer, som skulle lære prinsen almindelig viden og ridderlige fag. Natten imellem den 29. og den 30. marts 1808 opstod der brand på slottet, og efter 2 dage brand lå slottet øde. Branden opstod i en kamin i en af slottets sale. Det var først i omkring 1830, da H.C. Andersen kom med tanken om at restaurere slotsruinen, at tanken opstod hos befolkningen.